Velkommen til den her anmeldelse af Vimeos nye funktion, den nye 360 graders funktion. Jeg fik en mail den anden dag om, at nu havde Vimeo endelig kommet frem med deres 360 graders funktion. En funktion, som var rigtig, rigtig længe ventet, og som de havde fortalt om i lang tid, at den ville snart komme. Jeg trykkede på min mail og kom ind til deres landing page, hvor de præsenterer deres nye 360 graders funktion. Og ved første øjekast tænker jeg, at det her det bliver rigtig, rigtig godt. Man kunne for det første man kunne downloade, altså folk kunne købe dit materiale, du kunne sælge din 360 graders film. Man kunne uploade det i 8K, og alle de her ting tænker jeg, at det her det ser rigtig, rigtig lovende ud. Jeg scroller igennem nogle af de her film, de har lavet. Det vil sige, de har lavet én film. De har lavet én reklamefilm, som man må sige er temmelig skuffende. Det er nogle mennesker, der sidder rundt om et bord og taler om, hvor vidunderligt det er, hvor vildt fedt det kunne være at placere 360 graders kamera på toppen af et bjerg ude i en jungle. Men de gør det ikke. Det er en lille smule vagt. Jeg bladrer rundt i den her video og nogle af de andre videoer, der allerede ligger på Vimeo, der er i 360 grader, og tænker, det var da egentlig underligt, at jeg ikke kan se ikonet for at se det i mine VR-glasses, Google Glasses. Jeg tænker, det er fordi, jeg er på en laptop. Jeg prøver lige at få fat i min telefon. Jeg logger ind på telefonen og oplever det samme. Jeg kan ikke bevæge telefonen rundt og se mig rundt. Jeg kan ikke se det i mine glasses. Jeg tænker, det må være min telefon, der er noget galt med for at få fat i min kærestes telefon. Og det er det samme. Jeg går ind på Vimeos supportside for at tjekke ud om, hvad er det, jeg har gjort forkert. For jeg kan slet ikke forestille mig, at man vil lancere en 360 graders funktion, uden at den kan bruges på det vigtigste medie. Men det har man. Man har lanceret en 360 graders funktion, som ikke fungerer på mobilen. Og det må ligesom være det vigtigste at kunne. Det er jo der, man kan sætte ind i sine glasses og få en oplevelse af, at man er der. Det er der, hvor man kan køre rundt og se tingene. Man får altså ikke en VR-oplevelse ved at sidde og scrolle med sin mus hen over skærmen. Det er simpelthen ufatteligt, at man kan lancere et 360-graders funktion, og så fungerer den ikke på mobilenheder. Det er virkelig, virkelig skuffende. De havde lavet en helt skole for 360 grader, hvor man kunne lære alle om funktionerne. Hvordan fungerer det her sådan teknisk bagved? Hvordan kan du optage 360 graders video? Hvordan kan du redigere det? Jeg tænkte, at det her det bliver super godt. Jeg går ind og ser på alle deres artikler. Og jeg trykker ind på den første og tænker, at det her det er underligt. Det er kontekst. Jeg trykker ind på den næste. Det er også kontekst. Alle deres artikler er kontekst. Et videoplatform, som har lanceret hele deres baggrund for nyt produkt gennem tekst. Det er for mig fuldkommen tåbeligt. Det er som, at fiskehandleren sender dig til slagteren, fordi han ikke tror på sit eget produkt. Det er virkelig, virkelig tåbeligt, at man formår at lancere et nyt produkt, uden at tro på sit grundprodukt selv. Det er virkelig, virkelig skræmmende. Når man ser på deres afspiller, så må man sige, at den virker god. Den virker, som om den har samme gode komprimering af filmene, som deres almindelige afspiller har. Men alle de andre ting her taget til sammen, så er det her en rimelig tynd kop te. Man må sige, at hvis man som Vimeo vil være the filmmaker's choice, så er det her virkelig, virkelig en tynd kop te. Så alt i alt et rimelig dårligt indtryk, de gør. Men man må sige, at jeg er forundret over, at der ikke er flere danske aviser, der har taget 360 graders filmene til sig. I hele taget også, at de ikke formår at lave mere video. Jeg var for nylig inde og se årets pressefoto inde i den sorte diamant. Og da man nåede til punktet, hvor man skulle uddele præmien for den bedste videoindslag, så kommer en af dommerne op, som skal overrække præmien, og faktisk giver en decideret skideballe til alle fotograferne. Han siger, at der var omkring 50 indsendte forslag, tror jeg. Og det var nogle af dem, siger han, var så dårlige, at de var pinlige. Og det står han og siger til alle de her mennesker,
alle de her fotografer, der sidder og ser på det af pressen, og han høvler dem ned. Det må man virkelig sige. Det, han var virkelig, virkelig kritisk. Så interessant nok, og interessant, at danske aviser ikke har taget 360-graders videoen til sig. Det har New York Times, og hvis I ikke har set det, så vil jeg linke til det hernede i beskrivelsen. Fordi det er virkelig, virkelig genialt. Hvis man taler om, at man godt vil være objektiv, man godt vil bringe brugeren med ind lige præcis, hvor det sker, men så er det da genialt at bruge 360-graders kameraerne. Der kan du ikke engang som fotograf jo, som fotograf pointer vi jo vores objektiv et sted hen og udvælger en del af virkeligheden. Men hvis du kan placere folk lige præcis i, hvor det sker, det er da det ypperligste, så kan du da ikke gøre, altså være mere objektiv. Og der må man virkelig sige, jeg synes, de danske aviser, kom efter det, det her kan virkelig, virkelig blive en del af jeres redning. En del af at gøre en del af jeres redning. Det må man sige, det tror jeg virkelig, virkelig på. Men Vimeos 360-graders oplevelse, det er altså desværre ikke noget særligt.